minutter! 16 minutter! Pis! Rød lampe! Kan vi ikke spise efter det her skud? Kan vi ikke... Jamen, vi har alt for travlt. Der er masser af skud. Det kommer jo snart, for fanden. Jo, Kom nu. vi kan godt spise bag. Skal vi lige på igen? Du kan godt se på mad, men du skal æde noget. Er Darlene klar? Nej. For helvede. Hvor kan Hvor er de der? Jeg er snart. Nå, okay. Tak for det. Nej, ud! De kommer. Mathilde! Kom med hovedet, Mathilde. Frem med klaptræet. Vi kører om 3, 2, 1, og vær! Kom så, jeg med dig! Jeg har dem ikke, Frank, men jeg skaffer dem. Jeg lover dig det. Jeg ved, du har de penge. Kom så med dem. Jeg har dem ikke, men jeg vil da ikke snyde dig. Jeg har det bare så dårligt, Frank. Over ikke noget. Jeg skaffer dem. Jeg lover dig det. Jeg skal bare bruge noget tid. Men jeg skal nok skaffe dem til, at du skal nok få dem. Frank, der er fuld af... Hvad laver du? Hvad med, at jeg bare skal halsen over på dig herfra, og så siger vi bare kvidt. Men Frank, der står en masse folk med ting og... Ja. Selvfølgelig gør det det. Det gør det. Prøv at kigge. Hvad i helvede? Dig med det kamera der. Kan du så få det kamera væk? Ja, få det væk med dig nu. Og dig med den der lange ting der. Ja, det der. Også væk med den. Hvad fanden? Hvad fanden kom I derover? Skal I kræfte med andet? Det var også lige meget. Hvordan fanden er I kommet herover? Det er en krænkelse! Det er en krænkelse af vores privatliv! Gå dog væk for helvede! Hvad? Hvor meget tror du egentlig, sådan en kamera er værd, Frank? Lad være med at følge efter os! Fuck af med jer! Klar til optagelse? Kamera kører. Så med for helvede. Take 8. Gå hen! Hvad fanden der? Okay, den tager vi igen. Tak. Nu er der altså pause igen. Hvad fanden er det her for noget, altså? Stop nu den musik! Det lys der, hvad fanden sker der, altså? Kan vi ikke bare stå her og så gøre det, de vil have, og så måske det er en kort film? Ej, nej, det kan være nu. Nej, altså, jeg nakker dem altså nu. Jeg gider ikke det her pis mere, altså. Kom her. Hvad nu? Kan vi ikke bare tage kameraet? Fuck af med dig, sagde jeg. Jo, det kan vi godt, og så laver vi bare vores egen film i stedet for. Nu! Igen, altså. Hey, der er boom, Rasmus. Spring! Der var lige nogle puder der. Det var ikke heldig nok. Ja, må man skulle sige. Kan det kraftedeme være nok nu, med? Hey, der er boom i billedet, Rasmus. Boom! Rasmus! Så kommer I med det kamera nu, ellers er det fandme færdigt med jeres lille boom-mand her. Giv ham kameraet! Ja, tak. Så. Nå. Nu er I så kendt, nu er I ikke så kendt for jer mere, hva'? Nej. Hey, stop! Stop! Nu for helvede! Det er min! Hvor puder går det, mand der? Det er min! Din! Nej, sig det her! Jeg er med! Hvor puder går det, mand der? Kom nu, den her vej! Så er det spil. Fuck, hvor var det dårligt, mand. Det var skidt. Kæft, mand. De havde jo ikke skide styr på det. Nej, lys og alt, men det lå bare her. Det var rødt og blåt, og det var overhovedet ikke realistisk. Nå. Helvede, mand. Operation Y, mand. Nå, hvad gør vi? Ja, jeg tror, vi skal slukke for den først, før vi kommer ud herfra. Jamen, hvordan gør man Jamen, det? altså, der er jo en hel masse knapper. Prøv med den med sluksymbolet på. Prøv det. Ja, okay.